Yeah, man, shout out to all the mad tugs, all the mad niggas locked in. Shout out to my tugs, yeah. Shorty fell in love with a hustler. Shorty fell in love with a G. Honey wanna hang with the brothers, and she always down for the teas. All the honeys on my watch, with all the niggas on my clock. You shocked? Every time we come around, the girls wanna hang around. Drop another lyric, cause every nigga needs a gimmick. Gimmick, gimmick, gimmick. Raise your lighters up in the sky, if you wanna ask me why. Skal vi tage tingene ind nu, eller hvad? Ja, vi tager tingene nu, ellers bliver det frossen. Mads? Bror, slap nu af. Tror du ikke lige, at jeg bliver så træt? Nej, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt forstå. Nu er fandme sommerferie. Ej, dem der fandme ud. Shit. Skal du ikke have fisk? Nej, jeg tror ikke. Jamen, det kan jo godt. Jamen, jeg troede, du lavede sjov, jo. Hvad? Jeg tror, de fileterede sådan. Slikker sgu lidt på en lille sted. Åh, kæft, den er flot. Det er fucking hergøjt. Det er sgu da en Fortnite-karakter. det er så fedt. Nej, det bliver helt crazy. Jeg dipser den her, Johan. Ja, det er den bedste af dem. Ja, den tager jeg. Det var den bedste, simpelthen. Men skal ikke også sætte op på plads? Jo, det er noget. Har du været der? Ja, jeg har det. Jeg går ud til noget bål nu, så... Så er det jungle over. Kæft, det er fedt. Ej. Hvad? Ren hygge op i huset. Kæft, man. Er det ikke engang kold? Nu kommer spejderen ind i her. Jeg vender det her. Kan du komme væk, Michael? Det er bål på jorden, mand. Åh, iskold. Åh, Max, må låne tallerken, eller hvad? Jeg vil gerne udbringe skål for Sorø 4180. Og alle de alkoholiserede sjæle derude. Skål for det. Så ramt dog for hende. Ned med. Det smager dårligt. En til hundene. Det smager kanel. Ja, det der sådan høje bygninger, som ligger i sådan 7 eller 8. Nej, ikke. Er det den mest bygning? Jo. Ja. Jamen, det giver jo omkring altså midt 5-5. Så får du en eller anden eller et eller andet. Det er en opgave. Jamen også, det er, hvor du skal få et reelt job. Hun har fundet på at ringe dig, og sådan, jeg kan sende til dig, og du bare... Åh, lidt sådan maskine. Nej, prøv at se de der flakes der. Der går ud. Det ser godt ud. Nakker ud. Nakket. Ej, det er så godt. Så, Max. Jeg skal have dobbelt der. Det er helt sløret, kamera. Fisken ind der, når han skal mixe en skib. Hvad? Det er fucking bart der, mand. Hvorfor man kan sige skud? Må jeg prøve lige... Det er fandme arbejdsmænden, der har fået fri. Ej, det smager faktisk overraskende godt, det her i forhold til sådan, hvad jeg havde forventet. Jeg kan lige prøve at finde et stykke til. Bare et lille stykke. Nå.
Det er bedste tidspunkt på Nu starter et nyt job, eller hvad? Ja. Godt nok suge meget af mig. Hvad bliver du med? Stikker dig. Ja. Er det bare skæld, eller? For vold? Vold? Ja, for vold. Du tager lige en nødder, ikke? Ja, du ved, hvad for en stræk. Ui! Hvor er det